dagens anledning var der politihundeopvisning på markedspladsen. Det var noget forholdsvis nyt dengang. Hundene, I ser her, det var de allerførst godkendte tjenestehunde i Frederikshavn og Hjørring politikreds. Vi så lige hunden hejse flaget og smutte lidt hurtigt. Det var hunden, der udløste flaget. Og det vi ser nu, det er det, man kalder skoledressur eller lydighedsøvelser. Hunden skal følge føreren i gang og løber, sætte sig, når han standser op. Og i det hele taget følge ham som en skygge. Og det vi skal se nu, det er apportering. Hunden løber ud efter pinden, som hundeføreren lige har kastet. Ja, det kniver lidt for nogle af dem. Og det vi ser her, det er en afdækning. Nu bliver hundene kaldt ind, en og en. Der var en, der glemte at blive liggende. Og her ser vi spring over 180 cm højt plankeværk. Og her ser vi angrebsøvelse. Læg mærke til, at hunden slipper ikke, selvom den får nogle af kæppen. Og her angriber forbryderen hundeføreren. Det skal han altså bare ikke gøre.